this off the screw situation. The other side. Til det der på bananforholdet. Ja, man kan godt genkende det. Det er jo meget sådan pænt velbevaret, men ja. Det går til nedeunder, ikke? Jo.
ikke gå ind. Filme den der. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Det er også en kæmpe en. Den er meget, meget stor. Og så var hende der boede ovenpå, der lukkede ind. Ja, ja. Og hendes hus ligger længere inde på grunden. Ja. Med hende. Men hun har i en periode haft det lejet ud. Ja. Altså kavalieren? Ja, ja. Til hvad dog? Ja, som bolig. Ja. Det må da have folk, der må også bo der. Jamen, har, man kan også sige, at de har forsøgt at lægge en rockhul. Det er ikke sådan rigtigt, nej. Man måske kunne skyde de der skodder til siden. Så er måske glas inde bagved. Ja, jeg tror, der var rudeglas her. Det plejede altid at være. Ja, ellers er der ikke nogen, der var god stående. Nej. Det kan ikke være. Jamen, så tror jeg faktisk, vi har set det hele. Ja. Så kan vi jo gå rundt om tilbage. Det kan vi godt. Godt gå hjem for det. Så er vi oppe på taget af fortet. Og vi ser kanonstillingerne.
Det er et ret stort fort, det her. Her har vi så Jørgen Carbonieren, som er privat.